Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stoffersø i Skanderborg. Arbejdssituationerne de har ændret sig meget her hen over foråret med covid-19, og mange de skal arbejde hjemmefra. Og det giver tit en masse videomøder på forskellige medier, og der er det en rigtig god idé at have en god baggrund. Her har vi lavet en green screen, og det er altså et stykke stof i en speciel grøn farve, som virker rigtig godt til det, der hedder Chroma Key, som man bruger i forbindelse for eksempel med Adobe-programmerne, til at kan lægge en baggrund ind. Så hvis jeg nu ønsker mig hen til Hawaii, så kan man simpelthen lave baggrunden om efterfølgende og få Hawaii som baggrund. Det kunne være, at jeg skulle ud i bøgeskoven, eller det kunne være, at jeg skulle svøbe mig ind i dejlig strik, eller der, hvor jeg faktisk allerhelst vil være, når jeg drømmer mig væk, det er på en alpaka-farm. Så på den måde kan du på dit hjemmekontor enten drømme dig væk, eller få virksomhedens grafer op på din baggrund, og få en rigtig fin og rolig baggrund på dit hjemmekontor. Det er også sjovt at lege med. Ungerne vil synes, det er skideskægt at lave små videofilm. Dog skal man lige tænke over en ting, at det tøj, man har på, det ikke har samme farve som skærmen. For der er altså ikke noget værre, end at falde i med tapetet. Men green screen, det er nemt, og det er sjovt, og det giver en effektiv baggrund.